Das ist gut. Viel Blech. So. Hi, gut aber. Ach, bitte nicht. Ik ga iets maar ik voor de perfecte pillen. Så blev det dag 2 her på Bornholm, og vi skal nu til Hammershus, hvor vi lige skal skyde solopgangen her. Klokken er lidt over 6, og solen er næsten fremme nu. Det ser ikke ud til at blæse så meget, så forhåbentlig kan vi få dronen op og få nogle rigtig fede skud af slottet, eller ruinerne, eller hvad skal man sige. Strand her. Vejret med os. Blå himmel. Masser af sol. Så kan jeg se de øjet fyr her. Jamen stort. Men det er helt blinde sandet, der reflekterer i solen. Det er sådan helt går i blinde. Kom nu. Okay. Hvad er det, vi laver her? Jeg har godt lide prøve. Jeg har så sidder vi her. Ved Gudhjem. En af de mest... Jeg ved ikke, om det... Nej. Nu er vi ved Gudhjem, hvor vi er ved den her vej her. En af de steder, jeg ses mest frem til på den her tur her. Og jeg har håbet på, at vi vil få godt vejr. Og lige nu, som I kan se, det bliver ikke bedre. Golden hour. Der er lækkert lys på vejen, der kommer biler, alt det spiller, så vi er glade alle sammen. Vi er glade. Vi er glade, vi alle sammen får fanget nogle rigtig gode skud. Er du glad, Christiane? Ja. Er du glad? Ja. Ja, hun er glad. Alle er glade. Alle er glade. Kæft, den gider bare ikke tænde den der. Jo. Åh, bræh. Mu. Kom her. What? Og det er skiltet. Nej, det der. Jeg tager op i bilen og venter på jer. Jeg tager op og venter.
Så er vi nået frem til en af de andre locations her på turen, og det er Helligdomsklipperne, som vi ser her bagved. Det er altså bare frit fald lige ned til vandet, hele vejen hen. Det er helt surrealistisk, vi har sådan noget her i Danmark. Så det er ret dope. Man får virkelig ud til at klatre, når man er her på Bornholm. Vi bruger dem lidt højere, og lige kan få noget hældning på. Prøv at se her. Ej, så er jeg ikke jo længere uden det her. Men det er så vildt, og det fortsætter så hele vejen rundt om. Og lige få noget mere video. Hvad synes du om det hele? Damn.